Halløj derude i det ganske danske land, jeg er på DXT, og vi laver episode 19. Episode 18 lige kommet ud lige før, tror jeg, for en kvarter siden, måske. I sidder måske og ser den. Nej, det gør I så nok ikke. Nej, fuck, I har nok set den, skal jeg sige. Så jeg hopper lidt væk fra frameorderen, fordi Steve han lige skulle, han havde en lille idé, og så bygger vi altså lige videre på den. Og så tænker vi, at vi skal fandme at filme det, så det ikke lige pludselig bare er der. Ja. Så, for satan, man. Så, og vi tænkte, nu producerer vi lige rigtig meget strøm lige nu. Rundt, vi har dem der kørende. Jeg kan lige hoppe ned og vise skærmen. Jeg tror faktisk, vi har 100%. 94%. Og det er jo lidt synd, at når vi så først kommer op på 100%, så producerer vi ikke mere. Eller, så stopper de jo selvfølgelig med virke, og så... ja, så lidt skidt. Så udnytter vi ikke det lava, som der er blevet pumpet i. Præcis. Præcis, man. Men det falder mig lige ind, at faktisk, det gør vi jo egentlig, de stopper bare med at virke. Hvis det ikke er noget sted sådan det her, så stopper de jo bare. Det er lige meget. Fuert, vi laver det ordentligt. Fuert, vi laver det rum der, fordi vi har tænkt på at lave det der red power. Hvor lille vil du have det? Men jeg vil bare lige have, så det passer herovre. Det er fordi, der er noget herom bagved. Så det var bare lige for at få det til at passe. Så hvis vi laver det derovre, nå, så du vil have et det... skævt til her. Så, på den der. Jeg har ikke så mange af de der sten der. Jeg har alt muligt frame med... Sådan, at du vil have den, ikke også? Og så op her? Jo. Jeg tror nu. Jo. Goddammit. Sådan der. Og måske så sådan der. Så det er sådan en lille indgang. Sådan der. Og så der, hvor du står. Hov. Oh. Og det kan jeg gøre så. Åh, oh, fuck. Goddammit. Sådan der. Sådan der. Så det går okay ud. Jo, vi skal bare sørge for at lukke, vi skal, hvad hedder det, loft for os, så jeg gider ikke alle de her creeps. Nej, fordi det er jo vigtigt, det rum her. Det vi skal lave, det er en MFSU-bank, i princippet. Jeg har allerede lige brugt 9 diamant, eller ikke, nej, 4 diamanter, jeg skal bruge i hvert fald 10 på at lave en MFSU. Så, det er en halv stor opgradering. Men lige til starten, laver vi kun en, og så går vi ned i miner, og så laver vi en til, og så går vi ned i miner, og så laver vi en til. Men det kommer til at blive gjort off-camera, indtil vi har... nok til at lave en hel række, og så filmer vi det, tror jeg. Men nu ser vi lige den første på, sorry. Åh, shit, det var ved at falde ud over. Men okay, hvis vi skal det til at passe, så skal det jo være... Det er lige for, at vi skal lave to gange. Okay, 6 millioner energi, det er 5... Nej, det er 60 millioner energi, jo. Sådan der. Ja, så bare køre to, så det var sådan et lille rum. Sådan der. Og så en til, ud af. En række mere? Ja, 2 gange 3, så. Ja. Så kan vi bare lave den længere, hvis den er. Så det bliver sådan et langt rum. Ja, der. Men de skal jo næsten op og hænge, skal de ikke det? Jo, det kunne faktisk se cool. Vi kan stille den oven på dem der, jo. Ja, det kunne vi. Lad os gøre og det. Og så kan vi fjerne det derefter. Ja, sådan der. Og så skal du lige... hvad fanden gør vi med væggene så? Det finder vi ud af. Okay, så man skal... Vi skal bare sørge for, at vi har masser af pladser inden. Skal der kun være én række, eller hvad? Som man skal kunne gå på? Vi kan godt lave det, den to bred. Skal vi gøre to bred større? Det kan vi sagtens. Lad os gøre det. Nu glemte jeg at kigge på. Der er ingen grænser. Ingen grænser. Jeg har faktisk snydt lidt derhjemmefra og lavet den der frame dør. Men jeg piller den ned igen, og så bygger jeg den på kameraet. Det var lige for, at jeg kunne se den, om den passede, hvor den skal sætte eller det der. Så jeg kan godt... Ja, ved du hvad, vi laver den tre bred. Tre bred? Imellem jeg ved godt, det lyder vanvittigt, men prøv at se her, det, så det går lige op. Fordi hvis du laver den bare to bred, så bliver det mega altså, skævt, når du kommer ind. Ja, det er rigtig nok. Så det er på hver... Ja, okay. Ja, så jeg vil faktisk have den helt derude at stå, ish, og helt herude at stå, ish. Så vi skal faktisk rumme lidt bredere her. Det skal vi nemlig. Okay, hvor langt skal det være men bredere? Men det bliver awesome source, når det fungerer. Ja. Det vil jeg garantere dig for. Det tror jeg, det gør. Det er jo også to, der bygger det. Jeg var faktisk lige inde og spille med Gex og Martin. Nå. Og jeg fik lidt øjne op for, hvorfor vi egentlig ikke bruger AE. Nå. Altså ikke fordi at det er nederne, at de bruger det, fordi de har bare valgt at bruge det, og så er det det. Så er det jo det. Men ja. Altså, ja. E er ikke mit yndlingsmod i hvert fald, så kan man også sige det. Det bliver lidt fornemt. Jamen det gør det jo. Lige så kan du spawne alle dine ting alligevel, og altså, så kan du ikke rigtig craft noget længere eller noget som helst, så kører det jo bare. Når vi siger det, så skal jeg faktisk lige ned og kigge på vores quarry. Jeg laver lige ned og kigger på quarryet. Det er helt glemt at kigge til. Kan du ikke skrue lidt ned? Jeg tror sådan er færdig. Så jeg tror også det er færdigt. Oh,
Det vil så sygt ud, det der grønne noget, du har sat. Hvad? I dwarf. Nå, ja. Jeg kan ikke sige til at flytte coin endnu, det tror jeg, jeg gør det bagefter. Men den har jeg i hvert fald lavet. Hvorfor fanden er det, vi egentlig ikke bare sætter den til at lave det hele på én gang, så vi skal til at flytte den hele tiden? Vil du ikke have... der er slimes igen der. Men der er ikke noget diamant, tror jeg ikke. Nope. Jeg gider ikke det der fucking effekt der. No. Hey, kom så. Op. Op, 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 op. Op. Ups. Så. Så. Og jeg har forresten begyndt at lave et rum herinde også til noget kiste overflow-ish noget. Overflow. Fordi at vores kobbelsovn kiste fyldt, vores sådan et ekstra kiste fyldt, vores rodkiste fyldt, relativt i hvert fald, relativt, 97%, tror jeg lige har læst i farten, 99%, tæt på. Er den op på det nu? Ja. Nice. Så det er faktisk ikke særlig meget, der skal til, før vi har maksimal power? Nej, vi skal faktisk bare køre de der lava der. Vi skal lige have fundet den rigtige proportion, hvor mange lava-fabrikater vi skal bruge til at lave lava nok til... Nu blinker de. Så det vil sige, at vi har fuld energi nu. Og det ser godt ud, det her. Laver du tre imellem dem også? Jamen, det er dem, det her til at prøve. Det kommer til at stå... Hvor var det? Der. Altså der, ja. Der. Der kommer til at sådan, fordi så har vi det her gå imellem. Så ja, hænger de op i luften her. Bum. Og så jeg ved ikke, om du vil have den tre på det eller andet. Det kan vi også sagtens, så det er bare til at... Det er lige meget. Jeg er fucking ligeglad. Vi laver bare lang i stedet for. Der eller hvad? Nej, vi kan godt gøre der, så der er tre på hver. Det kan vi godt gøre. Det er det, jeg tænker. Sådan, vi gør det. Så kommer du til at se årsmål, når vi først er i level... Eller hvad hedder det? Episode 75 eller et eller andet. Sådan der. Og jeg... Det er sådan... Det er godt nok ikke meget, de kun lige får det her ene hak. Jamen, de skal også, ledningen skal gå ud herfra, ud af væggen der. Det kunne man godt gøre, sådan. At strømmen gik ind, måske endda... I gulvet måske endda. Vi skal have nogle flere marble bricks. Fra gulvet af, Steven? Vil du have strømmen, så det kommer op igennem gulvet, eller hvad? Ja, kunne man ikke det? Det kan man sagtens, det er ingen problem. Så der, hvor kobbelsonen er, der kommer egentlig bare glasfiberkabler. Og så går det ud i væggen. Ved du, det vi gør? Så det vil sige, at strømmen går ind ved kobbelstolen og ud her. Ind i kobbelstolen og ud her. Ikke? Eller hvad? Og det ryger lige ind i den. Hvad så med det, der er herovre? I den her side? Der sætter vi op bare ledningen op. Og så kører de jo bare op på loftet og ud i et kabel. Så man samler det op på loftet. Okay, vi kan gøre, så det hele det kører op over bliver trukken. Ja. Men det skal vi også bare sørge for at lukke af. Jeg vil fandme ikke have noget sprunget i luften. Jeg bliver hjernedød i mit hoved. Jeg bliver idiot af det, hvis det er. Ups. Industrial craft. Vi har faktisk ikke nogen ledninger. Jeg har 49 på mig. Lol. Vi skal ned til mine og diamant snart også. Jamen, det tager bare lige ned der, hvor vi er lidt smut der, når der går mok. Ja, så lige nu gør vi rummet klar til... Sorry. Lige nu gør vi rummet klar til... Sådan der. Til MFSU'erne. Og så bygger vi dem ind senere, når vi har lavet dem. I ved alle sammen godt, hvordan... I har jo set mig lave den første, tror jeg nok. Men ellers så kan I jo bare søge på MFSU, og så kan I se den på skærmen nu faktisk. Og det er jo bare... Altså det vil sige, det er 10 diamonds, den koster. Hold nu kæft, den er dyr. 10 diamonds, Steven. For én. Det er ikke billigt at lave. 60 diamanter. Det finder vi hurtigt alligevel. Det er også. Det er også, jo. Det er rigtig noget. Vi skal bare ned. Hvor lang tid har vi brugt vi sidst der nede i nether? Det var fandme ikke lang tid. Her tror jeg, der fandt vi 42 eller sådan. Det gik sgu lidt hurtigt. Sådan der. Og du har lige lavet hul, eller hvad? Mhm. Så må jeg få de her ledninger, så kan jeg sgu lige så godt begynde på det. Så vi har outline, så vi bare faktisk kan bare plotte de der MFSU'er ind. Tak for det. Hvor fanden rundt er det? Hvor højt skal vi så have det? Er det her højt nok? Ja, det må det næsten være, ikke det? Hvis nu... Sådan der... Jeg gider bare... Jo.
Prøv at høre, det får lige det tak her. Vi laver den så høj her på dig. Øjeblik. Ja. Er det ikke passende? Jo, det er meget passende. Det skal jo bare bruges som sådan en lille... Vi ved det godt, men jeg gider bare heller ikke at forklare sig. Så det vil sige, første sal, vores hus, ikke op? Første sal, det er jo i princippet strømgeneration. Herinde har vi vandmøllerne. Ovenpå har vi solceller, der ikke laver noget lige nu, eller hvad? Eller har du trukket det ind i laverummet? Jamen, det er mærkt. Men, ja, men de laver ikke... noget. Okay, de giver strøm. Det er dem, der producerer lava. Okay, cool. Ja, så de går herind. Det ser man et langt stykke. Nå, og lave generation herover, som så giver strøm til dem der. Og det er vores tanke. Så det først sætter faktisk bare generation af power. Ja. Det er nice. Så det vi skulle gøre, det var faktisk, at alt det bio, alt det forestry energi, der kører lige under os lige nu, skulle faktisk bare køre herop og køre i bio generators. Eller, ja, de andre. Den anden Nå, vej. Så lave mere strøm på den måde. Mm. Vi bruger alligevel ikke det forestry og energi længere. Altså, sådan til andet end... kun Quarry kører på det mere eller mindre, og... ja... det er vel about it. Ja, det tror jeg sgu da. Og det kan vi jo bare køre på IC2, hvis den er. Og så bare køre det tilbage den vej. Når det her gør... strøm her, det kommer ordentligt op at køre, så kan vi køre alt på det jo, ikke? Ja, præcis. Det er det, jeg tænker. Fordi så kan vi lige så godt... Vi skal stadig beholde noget af det eller andet. Og ja, det skal stå dernede og bare producere IC2-energi. Så laver vi bare... Hov. Så laver vi bare energien til IC2 helt allesammen. Og så laver vi et kontrolrum, hvor vi kan så sende strømmen frem og tilbage. Det bliver også et lille, relativt stort projekt. Med lamper og indikator på. Og der kan også komme... oh god, ja, det har vi glemt at tage højde for. Hvorfor noget? Vi skal have nogle skærme, jo. Jamen, de behøver ikke... bagved måske endda. Herom. Ja, herovre. Perfekt, Steven. 6 gange... 6 gange 2? Nej, 3 gange 2, undskyld. Ja, 3 gange 2, ja. Kunne man ikke det? Det gør vi, jo, det gør vi. Men jeg er da ikke at diskutere det. Vi kunne faktisk bare lave den fra gulv til loft. Så kan alle 6 komme på. På én skærm. Det man kunne gøre i princippet, ikke? Det var faktisk at sætte en skærm ved siden af hver MFSU. Ja. Så man kunne se hver... Steven, jeg har en god idé nu. Jeg ved, hvad vi gør nu, Steven. Jeg ved det. Okay. Vi sætter en MFSU... Vi sætter en skærm på hver MFSU. Det er dyrt det her, men det kommer til at fungere pissegodt. Vi sætter en skærm på hver MFSU. For det første. Og så sætter vi en stor skærm her, der viser alt power. Det viser, hvor meget vi har i de 6 forskellige. Vil det ikke være nice? Tror du? Jeg er ikke sikker på, at jeg forstår. Okay, prøv at se her. Cobblestone, ikke? Ja. Det er skærmen. Okay. Og cobblestone, det er skærmen. Nå, så vil du bare have sådan en skærm på hver. Duk, duk, duk. Og så kommer der skærm her også, hvor jeg står. Du og ved på den måde, der kan du se, hvor meget der er i hver, i stedet for at skal til at trykke på den. Præcis. Og så kan du gå herover og se, hvad der er i dem alle sammen. Ja, det kan man godt. Den skal bare, jeg synes, den skal være 2x3 derovre stor skærm. Ja, det er rigtig nok, så skal bare have altså, i alt, i stedet for... ja, det er bare i alt herover, og så kan vi se hver sær, hvor meget der er. Ja, vi skal bruge meget mere diamant, det jeg siger egentlig. Vi skal bruge diamant til de her glasfiberkabler. Jeg nægter at bruge andet end det. Ej, det skal vi have, det er det bedste. Sådan der. Og rummet ser allerede over som nu. Uden at være sur. Fuck jer med fissuren, Steven. Vi laver bare det rum her. Det ser pænt ud. Nå, kan man komme ud et eller andet sted? Der. Ja, op i toppen. Okay. Hvor hullet han det her? Jamen, det er nu det, jeg skal til at fikse. Det er lige her, ikke? Det er den her højt, eller hvad? Ja, godt nok. Jeg styrer på det her. Jeg laver lige hullet op til. Prøv lige... Hvad fanden? Jeg er i gang. Her. Der kom der et hul. Nå, du skal ikke... Nå, på den måde. Okay, ja. Okay, på den måde. Yes. Hvornår knækker den? Hvor langt op vil du have den der? En. Den knækker der. Kan du rive dem her? Jeg tror, det er cirka der. 3... Jo. Ah, come on. Ja, der var den sidste. Sådan. Så hopper jeg lige ned og tager dem, der jeg har tabt. Så kunne jeg ikke samle dem op? Nej, en skid. Det kunne du ikke, eller hvad? Sådan der, ud med nogle knogler. Nå, på den måde. Der. Jamen, jeg fik kun 2. Var det det, jeg skulle have? Ja, det var kun de 2, du skulle have. Der vil du have den til den her... Der var en der i hjørnen. Jeg kommer til at mangle flere, just saying. Jamen jeg kommer ned nu. Det kan lige... du ikke. Jeg kan ikke komme ned, jeg kan da godt komme ned. Snakker du om. Den skal engang højere op. Ej, nej, hvad laver jeg? Har du en marble brick?
Ja. Jeg vil give mig... Du er... Kan du prøve at se, om du kan kaste dem herind? Det tror jeg ikke, jeg kan godt prøve. Lige her. Er det dig, der er åbnet? Prøv det igen. Ah, der ramte du forkert, tror jeg. Ah, nej, det kan du ikke. Jeg har stadigvæk kun en. Så, så fik jeg en. Så fik jeg 10. Sådan der. Kunne du ikke smide to glasfiber ind? Åh, oh, det kan. Så den faktisk var hjemme. Så behøver jeg ikke gemme mig med herinde. Sådan der. Altså, det ser fucking awesome ud. Åh, for helvede, jeg kunne bare hoppe ind til dig. Herover. To. Ja, tak. Ja, der ligger en bag dig, tror jeg. Skal jeg tage bonusen? Oh. Så skal det bare gøres om på den side også, ja. Jeg har fire tilbage. Lige til dig. Hvad? Jeg tager her lige til dig. Ja, ja, det gør du bare. Sådan der. Vi kan kun lave den ene side rum, så vi skal starte herover. Vi har ikke kabler over i den anden side. Hva? Og så rytter strøm ind i gulvet. Og strøm bliver trukket ud af væggene, eller omvendt. Det er sådan set bedøvende ligegyldigt. Det skal faktisk... er det output der, den der cirkel der, det skal faktisk være nedad, så man ikke kan se den overhovedet. Så det vil sige... Hvorfor strøm... går der kabler ned i jorden? Det er, det er, der, hvor, det er der, hvor vi pumper strømmen ind. Yes, min eller fejl. Ud, ja. Det er sådan set lige meget hvilken retning. Det kommer an på, hvor vi gerne vil have prikken hen. Prikken skal vi næsten være nedad, så man ikke kan se den overhovedet. Du ved, output-cirklen der. Ja. Hvis den præger nedad, så skal man bare trække strøm ud af... Nå, det skal trække... Okay, så trækker vi strøm ud af fra bunden. Ja, det er sådan, det er lige meget... Det kan vi bare finde ud af bagefter, når vi har noget klimat til det. Nedunder, der skal vi bare samle det i én køre. Det kan vi jo godt gøre i midten her, jo. Så man kører ud. Hvor skal... Ja. Jeg har ikke nok til det. Jeg kan ikke gøre det nu. Har du ikke det? Nej, jeg har kun fire på mig. Du brugte så meget eller noget? Ja, de... Jeg kan ikke engang komme hele vejen over. Så slemt er det. Jeg må prøve det, tror jeg faktisk, jeg er. Skal vi godt nok tage ned og farme lidt? Ja, vi skal ned og farme efter den her episode her. Det er vi nødt til. Det var jeg lige skulle gøre klar til den anden ham. Sådan, så skal jeg bare lige højklikke. Ja. Yeah. Går du det? Ja. Og så vil jeg lige gå ud og kigge til den her. Nej, det vil jeg ikke, fordi den skal jeg lige pælte ned først. Jeg kunne faktisk godt lave alle rummene. Nej, det kunne man ikke. Nej, fuck det. Ej, men se, vi laver batteribanker herinde. Så kan vi lave en Red Power batteribank på et tidspunkt. Men de går bare store op ad hinanden. De giver strøm til hinanden. Så det skal bare være en hel væg, der bare er fyldt med dem. Det kunne være nice. Og så trækker vi bare strømmen derfra. Så vi bare trækker strømmen. Vi kan i princippet bare køre sådan, at vi trækker strømmen et sted fra. Når vi så er færdige. Så flytter vi bare den her med FSU også, når vi får tømt den på et tidspunkt. Skal vi ikke gøre det? Jo, det kan sagtens. Så vi trækker strømmen et sted fra. I stedet for alle de fucking ledninger over det hele. Ja, det bliver så over det hele alligevel. Cool. Det er jo også et kæmpe stort projekt nu, vi er gået i gang med. Ja, yeah, lidt. Lidt. Så nu har vi... Og atomkraftværket kan også godt... giv strøm hertil. Pik. Sådan. Ja. Der. Så skal jeg bare op. Men jeg tror faktisk, det ville være et godt sted at stoppe her, for nu er vi jo faktisk færdige med det rum her. Eller, færdige med det, den del her. Så skal vi mine, så sætter vi med vasuren op, og så laver vi resten. God, chok zombie. Ja, det kan vi sagtens. Men, vi ses senere på lørdag. Hua! Bye.